Der er lavet medicinskema. Det er der lavet for I.C. Jacobsen. Han får nogle forskellige præparater. Han får alendronat. Det indeholder alendronat. Og det er i tabletform 70 mg. Det er mod osteoporose 70 mg om ugen. Det får han 1 pille af om ugen. Det får han så i dag den 30.10. kl. 6 om morgenen. Det skal gives en halv time før mad. Det skal gives stående, må ikke gives sammen med anden medicin. Så får han Pamol. Det indeholder paracetamol. Det er en tablet også, 500 mg. Det er på grund af smerte, på grund af osteoporose. Der får han 1500 mg dagligt. Han får 3 piller. Han får 1,5 pille kl. 6.30. Så får han 1,5 pille kl. 0:30 om natten. Den sidste medicin, han får dagligt, det er carbidopa, levodopa, Orion. Det indeholder carbidopa, levodopa. Det er en tablet. Det indeholder 25 mg carbidopa og 100 mg levodopa. Det er mod Parkinson. Og han får 100 mg carbidopa om dagen og 400 mg levodopa om dagen på den måde. Og det er 4 tabletter, han får kl. 6.30, 17.30, 6.30, 12.30, 18.30 og 0:30 om natten, altså 0.30. Det skal tages på de ordinerede tidspunkter, og det skal tages uden proteinrig kost ved siden af. Så sige, at han kl. 6 får 1 pille, kl. 6.30 der får han 2,5 pille, kl. 12.30 får han 1 pille, 18.30 1 pille, og igen 0.30 der får han 2,5 pille. Så som PN, der er også noget Pamol, noget paracetamol tabletter, de samme 500 mg mod svage smerter. Der skal vi huske, at siden han får noget ordineret, så må han højst få 2500 mg dagligt. Det er 4 piller, han kan få i morgen, middag, aften og nat. De må ikke tages sammen med alendronaten. Patienten tager ordineret paracetamol på 1500 mg dagligt, så det er jo så det, vi skal huske. Ja, lad os kigge på den første pille. Det er alendronat Aurobindo. En tablet, der indeholder 70 mg alendronsyre som natrium valendronat skal gives en gang om ugen. Det skal gives 30 minutter før indtagelse af mad og anden medicin. Jeg skal huske at se, at tabletten er indtaget korrekt og på det korrekte tidspunkt, og uden mad selvfølgelig. Stående også. Der er nogle alvorlige bivirkninger, som kan være artralgi, knoglesmerter, abdominalsmerter, ulcerationer i øsofagus, muskelkramper, svimmelhed, alpeksi, periferære ødemer, og der kan være nogle mindre alvorlige bivirkninger, som kan være myalgi, diarré, dyspepsi, flatulens, gastrospasisk reflux, obstipationer, synkebesvær, kraftløshed, hovedpine og hudklø. Interaktioner, der kan vi snakke om, at bisfosfonater, de binder sig let til andre substanser, hvor absorbationsfraktionen nedsættes, hvis ventriklen ikke er helt tom på tidspunktet for indtagelse af tabletterne. Det vil altså sige, hvis der er andet i mavesækken, så binder det sig til det andet, så bliver det ikke optaget lige så godt. Der er nogle kontraindikationer også, og det er hypokalemi og andre forstyrrelser i calcium og mineralstofskiftet, manglende evne til at stå op eller sidde oprejst i mindst 30 minutter efter indtagelse af tablet. Der kan være synkebesvær herunder øsofagus, altså abnormaliteter i spiserøret, som kan forsinke tømningen af spiserøret eller medføre reflux, ulcerationer i øsophagus og ventriklen samt abnormaliteter, som kan føres til forsinkelse af tømning. Så kan der være allergi over for bisfosfonater. Det skal være særlig opmærksom på, at det skal indtages fasende med et helt glas postevand. Det må ikke være mineralvand. Det skal ske minimum
30 minutter før andre fødevarer, drikkevarer, kosttilskud og eller lægemidler bliver indtaget. Det skal tages stående eller siddende stilling på grund af risikoen for irritation i spiserøret. Man må ikke lægge sig ned de første 30 minutter efter indtagelse. Så lad os se på den næste pille, og det er paracetamol. Og det er Pamol. Paracetamol, det er en tablet filmovertrukket. Den indeholder 500 mg. Han får 1500 mg dagligt, det vil sige halvanden pille 2 gange i døgnet. Det kan gives sammen med anden medicin og mad. Vi skal selvfølgelig se, at tabletten er indtaget korrekt. Og så husk på, at han også kan få det som PN, eller husk, når vi giver PN, at han faktisk får de her 1500 mg dagligt. Derfor allerhøjst må få 2500 mg oven i det, og at der skal være 4 timer imellem, at der bliver taget medicin, altså mellem at der bliver givet pillerne. Der kan være nogle potentielt alvorlige bivirkninger, der er allergiske reaktioner, så kan der være nogle andre bivirkninger, som er urtikaria, forhøjet levertransminase og forhøjet plasmakreatin. Og af interaktioner, der kan vi se, at paracetamol kan ved regelmæssig indtagelse, det vil sige i over 5 dage, øge effekten af antikoagulerende midler, f.eks. Warfarin. Der er enzymdoserende lægemidler, som visse antileptika, der kan reducere paracetamols plasmakoncentration til ca. 60%. Paracetamol nedsætter plasmakoncentrationen for lamotrigin med 20%, og forsigtighed ved samtidig brug af flucloxacillin på grund af forhøjet risiko for metabolsk acidose. Særlig opmærksomhed er, at vi ikke må tage det sammen med alendronaten, og patienten tager ordineret Pamol 1500 mg dagligt, så må højst få 2500 mg, som vi sagde tidligere, som PN, og højst 1 gram per gang, altså højst 1000 mg gangen. Der skal være 4 timers interval. Det vil altså sige højst 2 hele tabletter med 4 timers mellemrum. Så er der den sidste medicin, han får, og det er carbidopa, levodopa, Orion, 25 mg carbidopa og 100 mg levodopa. Det skal gives på faste intervaller, og der må man allerhøjst skride 30 minutter, det vil sige 15 minutter før og 15 minutter efter angivet ordinationstid. Vi skal se, at tabletterne er indtaget korrekt og på det korrekte tidspunkt. Der er nogle potentielt alvorlige bivirkninger som urinvejsinfektion, ortostatisk hypertension, altså drop i det systoliske blodtryk på over 20 mgh, synkope, en forbigående total bevidsthedstab, der ledsages af tonus og således ofte fører til fald, demens, depression, eufori, hallucinationer, konfusion, somnolens, spisevænding, dyskinesier, altså bevægelser, der er rykkende uregelmæssige, dystoni, en tilstand med ufrivillig groteske vridninger, bevægelser og eller unormal kropsholdning, så der er ekstra pyramidale gener, svimmelhed og arytmi. Så er der nogle potentielt ikke alvorlige bivirkninger, der er palpitationer, bitter smag, kvalme, mundtørhed, opkastning, træthed, nedsat appetit, bradykinese, altså langsomme stivbevægelser, abnorm drømme, mareridt og søvnløshed. Så er der nogle interaktioner, vi skal have i mente. Der er alvorlige bivirkninger med samtidig administration af non-selektiv MAO-hæmmere, kombination af selektiv MAO-B og MAO-A-hæmmere virker som non-selektiv NAO-hæmmere, og non-selektiv MAO-hæmmere bør seponeres mindst 2 uger før behandling med levodopa. Der har været sjældne rapporter om bivirkninger,
omfattende hypertension og i visse tilfælde dyskinese, som skyldes samtidig administration af tricyklise, antidepressiva og levodopa. Symptomatika kan øge kardiovaskulære bivirkninger relateret til levodopa. Anticholinergika kan svække virkningen af levodopa på grund af langsom absorption og forstærket dyskinese. Der kan opstå behov for justering af dosis af levodopa. Så kan der være ortostatisk hypertension, der kan forekomme, når patienten i forvejen behandles med antihypertensia og i kombination med COMT-hæmmer, dopamin D2-receptor antagonister. Visse antipsykotika blokerer for dopaminreceptoren og ophæver virkningen af levodopa. Metoclopramid øger levodopas absorberingshastighed og nedsætter dets virkning. De to stoffer skal helst ikke anvendes sammen. Benzodiazepiner, isoniazid og phenytoin kan reducere den terapeutiske effekt af levodopa. Vitamin B6 i store doser hæmmer effekten af levodopa. Levodopa kan danne chelater med jern i mave- og tarmkanalen, hvilket medfører reduceret absorption af levodopa. Derfor bør jern og levodopa administreres med mindst 4 timers intervaller. Hos patienter med motorisk fluktuationer bør levodopa indtages 30 minutter før et proteinrigt måltid. Og anvendelse af levodopa carbidopa sammen med lægemidler, der virker ved at hæmme neural ophobning af dopamin og andre monoaminer. Det tilrådes ikke. Samtidig anvendelse af COMT-hæmmere og levodopa kan øge biotilgængeligheden af levodopa. Der kan opstå behov for at reducere dosis derefter. Og så er der risiko for falsk positiv reaktion for urinkentostof ved det. Der er nogle kontradiktioner, vi skal have i mente, og det er svær hjerteinsufficiens, alvorlige hjerterytmeforstyrrelser, snævvinklede glaukoma, altså trykbøjet nerve, samtidig behandling med non-selektiv MAO-hæmmere. Selektiv MAO-B-hæmmere er ikke kontraindiceret. Og alvorlige renale, heptiske eller endokrine sygdomme, altså sygdomme i nyre eller lever, eller endokrine sygdomme, som for eksempel Cushing-syndrom eller hyperthyroidisme, skal vi også være opmærksom på. En særlig opmærksomhed her, det er, at det bliver taget på det rigtige tidspunkt, hver dag, for ellers har det ikke en virkning. Når vi tænker på de hygiejniske principper, skal vi ved håndtering af medicin huske at vaske hænder før og efter. Vi skal anvende handsker for at undgå direkte kontakt, især hvis patienterne har et nedsat immunforsvar, og det gælder for alle tre. Ellers så kan vi overføre patogener til patienterne, altså gøre dem syge ved at overføre virus eller bakterier. Så er der de 7 R'er. Det er med til at sikre, at det er medicinen er i orden, og der ikke sker fejl under det. Og de 7 R'er, det er den rigtige patient, det er det rigtige lægemiddel, rigtig dosis, rigtig administrationsform, det er den rigtige måde, rigtige tidspunkt og den rigtige information.